Filmfædre. Hej Martin. God dag Dennis. Winter Lemming. Nu rømmer jeg helt dit navn. Ja. Og goddag, folkens, der lytter med. Velkommen til Filmfædre. Ja. Filmfædre. En podcast, hvor vi ævler om film. Ja. Og i dag er jo et af de der særafsnit. En af dem, der ikke der er uplanlagt, kan vi vel kalde det, Martin. Det er meget uplanlagt, det her. Det er det jo egentlig ikke, men at... Men det, kommer, det, ikke lavet... i, det kommer ikke i et fast interval. Nej, det gør det ikke. Det er ikke et fast afsnit. Det er ikke et fast segment. Det er jo... det er jo et listeafsnit. Ja. Det er et liste, og det og sikken en liste. Sikken en liste, Martin. Jeg vil bare sige, at det er ikke sådan, vi lister rundt og stille. Nej, det er en liste fra 1 til 5. Nu skal du passe på med at sige vi, lille di. Nogle gange så lister jeg. Men det er jo derfor, at vi har, du og jeg, har i samrådet lavet en liste over nogle film, og sendt listen ud til de få råd, de udvalgte et panel af søde unge mænd og unge damer. Søde unge som, mænd og unge damer. Som så, hvad hedder det, prioriterer listen fra bedst til værst. Der var 15 film på den her liste. Den bedste film, den skal i toppen, så får den et point, fordi den er på førstepladsen. Den svageste film ligger i bunden og får så 15 point. Alle i panelet, inklusiv du og jeg, har lige meget at skulle have sagt. Ja, så præcis. Så vi får rå data, Martin. Rå data. Vi får simpelthen bare et vis antal point. Ja. Og jeg er nødt til at sige, at jeg er enormt skuffet over vores panel. Fordi mine to yndlingsfilm, min nummer et og min nummer to, de ligger i bunden. Ja. De ligger solidt plantet dernede i bunden, og jeg er så lidt, hvad filen sker der? Ja. Og hvorfor ligger Pirates of the Caribbean så højt? Ja. Men, og igen, det der var en lille smule tøhø, hvis jeg nu skal sige det selv, det var jo, at i hvert fald dem, jeg sendte listen ud til, du har jo sendt nogen ud, listen ud til nogen, og jeg har til andre, det var, at jeg fortalte i hvert fald ikke, hvad temaet var på listen. Nej. Så nogle af de tilgengivelser, jeg har fået, også været, det var eddermame med en broget liste, det her. Ja. Altså, der er jo, det, genrerne går jo øst og i vest. Yes. Men hvis jeg nu lige, nu læser jeg lige filmene op. Men skal vi ikke lige nævne vores panel, inden vi gør det her? Vi har jo et solidt panel. Det gør vi lige bagefter. Okay. Jeg har en plan, Martin. Jeg sværger. Okay. Godt, du har en plan. Det er fordi, nu tager vi lige filmene. Så giver vi lige folket et øjeblik, der, mens vi nævner panelet, til at se, om de kan regne ud, hvad temaet for listen er. Og så fortæller vi det. Godt. Ja. I tilfældig rækkefølge er filmene på listen The Shining, Titanic, Speed, Last Action Hero, Hunt for Red October, Jagten på Røde Oktober, Jack Reacher, Big Trouble in Little China, Get Carter, naturligvis original med Michael Caine, Legend, Pirates of the Caribbean, Curse of the Black Pearl, så vidt jeg husker, Martin, den første i hvert fald. Den første. Silence of the Lambs, LA Confidential, Batman, 89 Tim Burton versionen, The Nightmare Before Christmas og Midnight Run. Så 15 film i, igen en broget flok. Ja. Men vores panel er jo, det er jo først og fremmest Martin Stilund. Mm-hmm. Og så er det jo dig, Dennis. Ja, Winter Lemming. Ja. Og så den her gang, vi har nogle gamle kendinge. Jesper Nielsen har budt ind igen. Henrik Andersen har budt ind igen. Og Jens Jakob. God gamle Jens Jakob. Din dejlige dreng. Jens Jakob, han har også været med. Kevin er med igen. Ja, Kevin E. Jensen. Kevin Erhard Jensen. Ja. Og så har vi også en Rikke Laursen. Ja. Faktisk et nyt medlem af panelet, ja. Og så har vi også Jonas Spektrup Hansen, medstifter af Helleliv.dk.
Og så, har vi også haft Sofie H.D. Madsen med. Også et nyt medlem af panelet. Ja, og det er, fordi hun er i high definition. Det må være noget i den stil. Det må være noget i den stil. Lad os sige det. Er din søster ikke også med den her gang? Nej. Hun nåede ikke at aflevere, før vi skulle optage. Nå. Så men det er rigtigt. Debbie, hun plejer at være med. Ja, det var det. Men ikke den her gang. Men det er faktisk et dejligt bredt panel. Og det er fedt med nogle nye, der gerne vil byde ind. Jeg kan godt sige, at du siger, at hun ikke nåede det. Jeg ved godt, det er fordi, at sidste gang, så vælte hun Lockout som en af hendes yndlingsfilm. Altså, jeg er ret beset, at jeg er ligeglad med, at hun valgte Lockout som en af sin yndlingsfilm. Hun fik faktisk budet. Hun har bare ikke svaret endnu. Men det er rigtigt, jeg tilgiver ikke Lockout nogensinde. Nej. Men så har hun gjort så mange andre rare ting. Hun var jo faktisk lige ved at strikke du og jeg en Bennett Commando vest hver. Lige indtil vi fik sagt noget forkert, så ville hun ikke alligevel. Jeg tror muligvis, det var, fordi jeg kom til at svine Lockout til, og hendes valg er Lockout. Nej. Hun er en god strikker, Martin. Det har været en fed vest. Ej. Og det er jo lige straks fastelavn. What could have been? Hvorfor skal du ødelægge det for os? Me and my big mouth. Nå, men kære venner, det var panelet, og kære panel, tak fordi I vil være med. Ja. Det er dejligt. I hørte listen af film lige før, og det er samme rækkefølge, som panelet har fået den. Og som sagt, det var Shining, Titanic, Speed, Last Action Hero, Hunt for Red October, Jack Reacher, Big Trouble Little China, Get Carter, Legend, Pirates of the Caribbean, Silence of the Lambs, LA Confidential, Batman, Nightmare Before Christmas og Midnight Run. Temaet er selvfølgelig Jack. My name is Jack. Ja. Og det er fordi, at alle de her film indeholder en hovedrolle karakter med fornavnet Jack. Og det gav jo også muligheden for at smide film af forskellige genretyper ind. Ja. Martin, lad os gå til stålet. Lad os gå til stålet. ASMR-folket. Nå. Martin, vi har 15 film, vi skal pløje os igennem. Yeah. Let's do it. Hit it! På en markant 15. plads med 103 point, der havde vi Jack Reacher. Ubetinget den film, der fik allerflest sidste pladser. Den højeste placering, den nåede ud af 15, det var en 10. plads. Mm. Ikke en dårlig film, synes jeg ikke. En Christopher McQuarrie-film, Tom Cruise jo, som Jack Reacher, dem af os, der har læst bøgerne, altså et pudsigt valg til Jack Reacher, i det, at manden han ikke er specielt høj, og Jack Reacher er en kæmpe i bøgerne. Men ja. Altså, jeg vil sige, det er en film, jeg godt kan lide. Altså, jeg synes heller ikke, den er så forhat, som den egentlig burde være, i hvert fald i forhold til den her liste her, men altså... Jeg ved, den burde vel ikke være forhat. Jeg tænker, at det her er symptomatisk for, det er jo det, at listen af film her er faktisk forholdsvis stærk. Mm-hmm. Så når du så har sådan en blød mellemvare, som Jack Reacher tydeligvis er, ja. I hvert fald i panelets, efter panelets mening, jamen, så må den jo falde ned i bunden. Jamen, det kan jo også godt være det, fordi at den er så ny, at der er folk, der faktisk ikke har fået den set endnu. Altså, det tror jeg. Muligvis. Måske, ja, at det kan også godt være, at det er sådan en, at der er lige en ny Tom Cruise-film, man lige skal have set, ikke? Altså, ikke at jeg tror, jeg ved det, men altså... Jamen, det er det, kun, der, jeg, det der man kan kun spekulere, altså... Og det gør du. Men det gør jeg. Ja, ja. Og det gør jeg meget, Dennis. Ja. På en 14. plads, noget færre point end Jack Reacher, men alligevel alt for mange point. Alt for mange point, Martin. Ja. Med 94 point, og jeg fatter det simpelthen ikke. Nej. Der har vi Midnight Run. Ja.
Og min skuffelse vil ingen ende tage, Martin. Nej. Og jeg kan godt fortælle dig, hvem der gav den her den højeste karakter, eller den, altså den bedste karakter. Det var mig. Ja. For det var faktisk min anden plads. Jeg elsker Midnight Run. Jeg har et kvalificeret bud, Martin. Og det er, du ved, det halmstrå, jeg griber efter. Det er, at folk enten ikke har set den, eller ikke kan huske den. Ja. Altså, jeg havde den på den 12. plads. Skam dig. Jeg har det, jeg må desværre indrømme, jeg er en af dem, som måske har set Midnight Run en gang eller to gange. Det er jo ikke, fordi jeg synes, det er en dårlig film. Jeg kan bare ikke lige helt huske den. Men du snakker jo meget godt om den, ikke også? Altså, og det den, gør jeg. Altså, men altså... Det... Jamen, den er så fatal. Jeg fatter det simpelthen ikke bare. Jeg er så skuffet. Og den får bare så lorte karakterer. Ja. Men ved du hvad, Dennis? Nogle gange så handler det ikke altid om, hvor god film den er. Den handler også om, hvad den betyder for dig. Og nok i det her tilfælde må jeg nok indrømme, og måske snakke på nogle svarende, det er, at den her film betyder rigtig meget for dig, og det er det vigtigste. Så om den har fået en første og den sidste plads, bare det, den er med på listen. Jeg har selv lavet listen, selvfølgelig er den med på listen. Men det er en kæmpe, kæmpe skuffelse, det her. Fordi det er, altså, kære venner, nu taler jeg også til jer i panelet. Prøv nu lige at se den igen, og så tænk over, hvad I har gjort. Ja. Fy! På en 13. plads. Ja. Med 90 mægtige point. Ja. Der har vi filmen, der gjorde Celine Dion berømt. Ja. Det er Titanic. Yep. Jack! Don't let go! Den fik også nogle, altså den har tydeligvis også fået nogle høje point med sig. Dens bedste placering var en fjerde plads. Jeg mener, at Jonas Spektrup Hansen har viden at give den ret højt. Altså, jeg tror endda, han er en af dem, som måske har givet den en topkarakter af en art. En fjerde plads har han givet den. Ja. Og det, altså, når vi nu snakker om Jonas i forhold til den film, så kan jeg godt forstå, hvorfor han har givet den, en topkarakter. Fordi for mig at se, så er den film, det er en film for ham, som han synes er ret god. Hvor jeg tror endda, jeg har lagt den helt i bunden. Altså. Men det er jo bare det, at en film har jo en betydning for andre end for en selv, og det er nok en af de vigtigste. Jeg gav den 14. Titanic. Det gjorde også, og det er fordi, jeg kun har set... jeg gav den sgu nok en sidste plads. Ja. Men jeg har kun set en halv time af den. Ja. Så kunne jeg ikke mere. Det var simpelthen ikke en film for mig. Nej. Men altså, man skal jo aldrig sige aldrig. Det kan godt være, at jeg får den set på et tidspunkt. Men, det er jo lige meget. Jeg tænker, den ligger et godt lunt sted her på en 13. plads. Ja, det gør men, jeg. Og fordi det er jo en meget bedre film end Midnight Run, Martin. Nu er jeg ikke den bitre type. Men Jeg vil lige sige, at jeg har lagt Midnight Run højere end Titanic. Men Jack Reacher for mig var den lå som den dårligste film af dem her. Men det er også fordi, det er den film, jeg synes, jeg har mindst lyst til at se alle de her film. Man kan også sige, at hvis man er lidt grov, Martin, kan man sige, at Jack Reacher måske også er den her liste ude i de her 15 filmer, måske også den på papiret kedeligste af dem. Altså, det er den mest almindelige og bløde mellemvare. Ja, præcis. Ja. Nå, det var 13. plads til Titanic på en 12. plads med 80 point, altså 10 point bedre. Der har vi min nummer 1. Ja. Og det er Get Carter. Get Carter. Yeah. Jeg elsker den film. Det gør I andre ikke. Det gør I simpelthen ikke. Hvis jeg er på 11. plads. Ja. Sådan lige midten. Det er så hårdkogt en spændingsthriller krimi. Altså et britisk gangsterfilm. Han er så cool i den film, Michael Caine. Ja.
Og den er så fed og visuelt, og det er også fed. Og det, jeg bruger nøjagtigt samme undskyldning som lige før. Jeg tænker simpelthen, der er nogen, der ikke har set den. Det tror jeg og, også. Og man kan sige, den regel, vi har, det er, hvis folk ikke har set den, så skal de ned i bunden. Ja. Men åh, uha. Ja, men det er jo derfor, at man kan tage sådan en film som den her, og så, altså, og snakke om, at man skal se den, ikke? Men det er jo fordi, at den er jo, det er jo en ældre sag. Ja. Desværre. Men den er fed. Det er den. Jeg vil også indrømme, at den på meget lås på en 11. plads, altså, jeg må indrømme, jeg kan ikke huske, at jeg har set den siden, at jeg har gået i... Jeg gik faktisk, hvad det hedder... jeg har set den, da jeg var barn. Altså omkring de der 13-14 år. Ja. Tror jeg, jeg har set den i fjernsynet om en eller anden aften i en weekend. Og så jeg den første igen, da jeg boede i København. Ja. Altså lige der omkring, jeg flyttede til København, for der købte jeg en masse film derovre. Det var dengang, det var, at man kunne købe film i en butik, en fysisk butik. Ja, præcis. Ja, præcis. Ja. Nej, men det er også fint, så vi får min nummer 1 og 2 til en side, ikke også? Og så kan vi komme videre med vores liv. Ja. Men det var en 12. plads, Get Carter, med 80 point. 5 point bedre, 75 point. 11. pladsen, Last Action Hero. Schwarzenegger, 1993, så vidt jeg husker. Ja. John McTiernan instruerer. Ja. En spøjsfilm. En spøjsfilm. Det er sådan lidt en film, hvor man sidder og tænker nogle gange, at der har været mange folk indover. Der har været mange rewrites af den. At den har jo sådan ikke... Det var sådan, den film, den var, det startede med at være, var ikke den film, den endte med. Og den har nogle... Den har nogle, på nogle tidspunkter, hvor jeg sidder og tænker, hvor den går lidt ud over sit univers. Hvor den bryder lidt med det. Og det synes jeg faktisk er lidt en skam, at den sådan nogle gange sådan... tager mig lidt ud af, hvad det egentlig handler om, men jeg synes faktisk, den er forbandet morsom. Jeg synes også, den er ret sjov, når de kommer faktisk til New York. Der synes jeg, den har nogle sjove elementer og nogle fede elementer. Ja, altså jeg tænker på et eller andet punkt, så den har jo også været forud for sin tid, det der med, at den er så meta. Ja. At det folk har ikke fået det, de har regnet med, da de har tænkt, ja, vi skal se en Schwarzenegger-film instrueret af John McTiernan. Sidste gang, så fik vi Predator. Det var et eller andet sted lige ud af landevejen, sci-fi action af allerhøjeste kaliber. Altså, du og jeg, vi har jo erklæret vores kærlighed til den film mere end én gang. Ja. Men jeg er nødt til at sige, at hvis vi bare tager den som en Schwarzenegger-action-basker, action-komedie, ja. Jeg kan konstatere, at det er simpelthen ikke en, jeg har haft lyst til at gense en hulens masse gange. Nej. Det er faktisk lang tid siden, jeg har set, men det er ikke en, jeg savner. Altså, nu har Schwarzenegger også en lækker filmografi i bund og grund. Mm-hmm. Den er, for mig er den overhovedet ikke oppe i toppen af de film, han har lavet, jeg gerne vil se. Nej, altså var det ikke også, der snakkede om det, at det var omkring den her, så Two Lies, hvor det jo ligesom begyndte at gå lidt ned ad bakke for Schwarzenegger. Altså, så var det må man sige. At det var efter det her, at der ligesom, nu var der altså, nu begyndte man sådan godt at kunne mærke, at manden var blevet ældre, men han var også blevet forældet. Altså, den jo, film, og så tænker jeg også, at det er et spørgsmål om det der med, at den her actionformel, altså den tid, hvor du bare kunne smide ham på plakaten, og så vidste du, at det solgte billetter, at den var slut, og man kan sige, omkring det her tidspunkt af True Lies, det er også der, hvor Speed dukker op, for eksempel. Ja. At du får en anden type actionhelt, så det er ikke længere kun actionbøfferne, der hersker. Mm. Men vi får mere vævre typer, som for eksempel en Keanu Reeves. Ja, men også. For den tages skyld. Ja, præcis. Ja. Et point bedre på en 10. plads. 74 point. LA Confidential. Pivgod film. Vanvittig god film. Ja. Altså, den var... jeg så den sgu rigtig meget, dengang den udkom. Jeg kan huske, jeg så den først efter, at jeg havde set... jeg havde været i biografen og set Gladiator, og var fuldstændig blæst tilbage, og blev bare verdens største Russell Crowe-fan i en periode derefter. Ja. Og så begyndte jeg ligesom at gå i gang med hans filmografi. Og jeg tror, jeg havde hørt om L.A. Confidential, men jeg synes bare...
Igen, jeg var mere til actionfilm og den slags, og det var det jo tydeligvis ikke. Men så så jeg den, og jeg var fuldstændig blæst væk. Altså, historien var så medrivende, og skuespillet var jo fantastisk. Altså, Russell Crowe og Guy Pearce er skidegod. James Cromwell kan jeg rigtig godt lide dig i. Spacey er jo, altså, det er jo ham, der er Jack i den film. Ja. Gør det også rigtig godt, som den er sådan lidt slimede opportunist. Ja. Men som det er ham, der også har det cool tøj på dig i, og han er sådan en rigtig verdensmand. Jamen, det er også ham, der ligesom er the Hollywood star. Ham der, der ligesom præcis går ud og arresterer dem alle, og ligesom står der foran sådan, med mine cigaretter, og så får jeg taget et billede med forbryderne. Jamen, han er filmens Dean Martin, det er helt 100. Ja, helt sikkert. Men den er så gennemført, den film. Ja. Altså, jeg elsker udseendet på den, og ved du, en tanke, jeg fik nogle år efter, var, hold kæft, hvor ville jeg gerne have set, hvis der var en instruktør, der kunne, altså du ved, at man kunne lave en film i det der univers, hvor man blandede det, og så sammen med noget af H.P. Lovecrafts Cthulhu-mytologi. Mm-hmm. Men virkelig, hold den der neo-noir-stemning, og så, du ved, smid nogle monstre ind, smid noget okult. Ja, noget okult ind. Det kunne virkelig, have. Åh, ja, men det er du ret i, det sidder man også sådan nogle gange sådan. Altså, jeg vil sige, at hvis du skal ud i det der lidt film noir, så synes jeg, for eksempel, hvad det hedder, en serie, for eksempel, som, The Haunting of Hill House, hedder den, og Back to Bly Manor, tror jeg, den hedder. Og så Bly Manor gik jeg i gang med, den fangede mig ikke, men nej, The Haunting of Hill House, den var lækker. Den havde et eller andet også, det der noir der, hvor man hele tiden gik tilbage og sådan fuldt, men ikke fordi den var lidt confidential, men jeg ved godt, hvad du mener det der med, hvis tilbage til 30'erne og sådan noget, og efter krigen eller før krigen, det synes jeg lige meget. Men den der fornemmelse af, at der er sådan ondskab, der ligger og lurer. Men det var også, altså det var også storbymiljøet, fordi, men igen, visuelt rigtig lækker film. Jeg synes, den er skidespændende. Jeg synes, den var god både første, anden gang, og også femte og sjette gang, jeg har set. Og ved du hvad, det fede er, jeg synes, at udover at det er, hvad det hedder, Kim Basinger og Russell Crowe med deri, så var det også her, jeg opdagede Guy Pearce. Ja. En sådan, det var sådan lidt, wow, hvor kom han fra? Ja. Og det var også sådan lidt, så kigger man tilbage, så har han jo lavet den der Priscilla. Som jeg også altså, synes er mega sjov. Men han var sgu spændende på det her tidspunkt, fordi at han var også lidt sej. Han var lidt ligesom ham der Amy Hammer, eller hvad han hedder, Armie Hammer. Armie Hammer, der spillede med den der dårlige cowboy-film, der blev lavet med Johnny Depp for nogle år siden. Lone Ranger, ja. Han har lidt ligesom ham, synes jeg, at hvad med de? De kan et eller andet. De er ikke sådan nogle store bøffer, men der er et eller andet action over dem. Ja. Jeg ved ikke, om vi må snakke om Armie Hammer. Han er jo blevet cancelled nu. Hvorfor det? Fordi han potentielt er kannibal, og så også fordi, at han har efter sigende ikke været særlig rar med nogle af de kvinder, han var sammen med. Nå for helvede. Ja. Og det har jeg slet ikke hørt noget om. Han er potentielt kannibal. Men jeg vil jo sige, jeg ved heller ikke, om det er rigtigt. Nej. Nå. Altså. Der kan du se, der er... det føler jeg slet ikke. Nu skal jeg lige undersøge det bagefter. Nå. Ved du hvad? Ja. Det var en af de film, jeg kan ikke lige huske, hvor pokker jeg havde den på min liste. Den var på en solid femteplads. Ja. Jeg synes, den burde ligge højere end tiendeplads. Men igen, det er jo også derfor, vi har panelet, Martin. Og det kan jeg godt sige, for jeg har ikke helt det samme kærlighedsforhold til LA Confidential som Get Carter og hvad hedder det, Midnight Run. Men det er altså en super stærk film, folkens. Det er det. Så hvis ikke du har set den, så giv den et kig. Den tør jeg godt anbefale. Altså, jeg havde min på den 6. plads, og det stod jeg faktisk ved i forhold til de andre. Det er ret beset en stærk liste. Det er det. På en 9. plads med 68 point, der har vi Speed. Ja. Og det var jo den, der vandt, da vi i sin tid lavede en liste med, hvad hedder det, Die-Hard-kloner. Ja. Så der kan man se, at fra en første plads til en 9. plads,
Ja, det er lidt utroligt, det gør. Jamen, men igen, altså, det er jo fordi, det er et stærkt felt, men det er jo, så, det er jo selvfølgelig, det er jo Jack Traven. Ja. Gode gamle Keanu. Keanu. Men og igen, og vi har jo talt om, vi har jo talt om Speed, det gjorde vi jo til jul. Ja. Vildt fed actionfilm. Ja, og hvad det hedder, hvis I, hvad det hedder, lyt til afsnittet, altså, der vi meget, går vi meget mere i dybden. Ja, men nå, men det, altså, det er stadigvæk en film, vi kan lide. Ja, skal vi springe hurtigt videre til en 8. plads? Ja, der skal du lige lægge mærke til, at jeg på det papir, jeg sendte dig, der er jo kommet til at, ja, der er en lille pil, så vi skal lige være opmærksom. Ja, præcis, men det er jo så The Nightmare Before Christmas. Ja, med 63 point. Ja, med Jake Skellington. Eller Jack Skellington. Jack Skellington, ja. Ja. Og det er, så vidt jeg husker, så er det Chris Sarandon, der lægger stemme til ham. Ja. Og det er jo så, hvad det hedder, Danny Elfman, der synger hans sang. Mm. Det valgte han selv at gøre, da han skulle indspille, hvad det hedder, musik der til. Så var det ligesom ham, der overtog den sangrolle. What's this? Ba-da-da-da-da-dum. What's this? Ba-da-da-da-da-dum. Jeg er nødt til at indrømme. Jeg har aldrig set den. What? Jeg har aldrig haft lyst. Og det er derfor, den ligger på en 14. plads på min liste. Nå, okay. Men jeg valgte at have den over Titanic, på trods af, at jeg har set en halv time af Titanic, og jeg har set et minut af Nightmare Before Christmas, så gik jeg ud fra, at jeg bedre ville kunne lide Nightmare Before Christmas. Altså, det er sådan en film, du godt kan se med dine unger. Jeg tror faktisk, de synes, det var ret sjov. Altså, to be fair and square. Det kan da sagtens være. Men igen, jeg har aldrig haft lyst. Det har aldrig virket som en film. Jeg siger ikke igen. Never say never. Det er bare ikke sket. Nej, okay. Men det er også fair nok. Det er jo heller ikke fordi, at jeg skal, hvad det hedder, tvinge noget over hovedet på det. Jeg synes i hvert fald, den er ret underholdende. Jeg synes, den har... det er jo så ikke, hvad det hedder, Tim Burton, der instruerede filmen, men det er jo ligesom ham, der har fundet på historien. Ja, men han er vel også producent på den, er han ikke det? Det skulle jeg mene. Ja. Det skulle jeg mene. Men det er den er fantastisk, synes jeg. Den er så fantastisk. Ja. Og sjov. Og altså, det var lidt min indgangsvinkel. Altså, udover det, så man jo de her, hvad det hedder, Walter, de der modellervoksfilm, Valg, der er trofast. Ja, Wallace dem and Gromit. Ja, der var jo dem her, du så. Og så var der... Det var sådan det eneste modellervoks, man sådan havde. Og så kom der den her modellervoks-stum, hvad det hedder, stop-motion-film. Ja. Ind, og hvor du tænkte sådan, hvad er det her? Og så var det Tim Burton, og det var jo sådan, wow, det er jo ham, der har lavet Batman, og han må jeg huske lige nogle tid inden, så han også lavet Ed Wood. Så det var han, for mig var han, var Tim Burton ret spændende på det her tidspunkt. Ja. Jeg kan ikke gøre andet end at anbefale den her. Jeg vil synes, det er en perle, og den kan virke to gange om året. Den kan både virke til Halloween, som vi så ikke fejrer herhjemme, men så kan du se den til jul. Ja. Og jeg synes, det kan fungere begge steder, vil jeg sige. Ja. Ja. På en 7. plads, ja, med 1 point mindre, så tæt kamp om 7. og 8. pladsen. Ja. Der har vi The Hunt for Red October. Ja, Jagten på Røde Oktober. Ja. Wow. Med Sean Connery. Sean Connery. Ja, men og Sam Neill. Kæft et fedt cast også. Alec Baldwin, Scott Glenn er også med i den. Ja, Scott Glenn. Svend Ole Thorsen. Ja. En kæft, hvor er det en fed film. Altså. Det er nemlig lige præcis sådan en rigtig, rigtig gedigen action thriller. Altså, det er en rigtig farfilm. Det er sådan en far-action-film. Præcis. Det går ikke for stærkt. Nej. Altså, der er en solid historie, solid skuespil. Det er ikke alting, der springer i luften, men der er action. Ja. Hist og pist. Det er faktisk nogle år siden, jeg har set den. Men jeg har altid synes, den var fed. Ja. Det er jo den første Jack Ryan-film, der blev lavet. Ja, og det var et godt valg. Harrison Ford, han overtog rollen i et par film. Ja, fordi han, det var egentlig, altså det var jo Alec Baldwin i den her film. Hvorfor han stoppede, det ved jeg ikke. I don't know. Altså, men det var i hvert fald, mens man stadigvæk prøvede på at gøre Alec Baldwin til en leading man. Ja. Ja.
Men igen, rigtig, rigtig solid action thriller. Ja. God historie. Enormt velinstrueret. Igen, det er jo John McTiernan for anden gang det, på den her liste. Jeg sad nemlig og tænkte på det, fordi jeg var nemlig lige i tvivl. Var det ikke John McTiernan, der instruerede den her film? Jo. Det er altså også... Det var det, vi snakker om med. Han havde lige den der periode, hvor han var action-kongen, altså med Predator og Die Hard, og så den her også. Ja. Det er sgu noget af et hat-trick, hva'? Altså, hvad laver ja, han? Ja, for pokker. Altså, er det ikke tre film, han laver træk her? Jamen, uden lige at have IMDb foran mig, så mener jeg, at det er tilfældet, jo. Det er eddermame. Jamen, på det er altså tre solide film, altså. Ja. Hvor man kan sige, at to af dem er deciderede klassikere. Ja. Og den her, den, altså... I min optik taler man ikke nok om Red October længere, eller Jagten på Røde Oktober, for det er altså bare virkelig, altså, og jeg bliver med at vende tilbage til det her ord gedigen, men det er, altså, den er bare det sindssygt godt håndværk. Jamen, men den, altså, jeg har også, altså, man sidder også bare, at den er så mega spændende. Jeg synes oprigtigt, at sådan en som Alec Baldwin, når han er dernede, og han svider. Og det gør han. Jamen, det gør han virkelig i den her film, og det er nede i den der ubåde. Altså, han virker, i sådan en film som den her, der virker han oprigtigt som en mand, der er presset. Og det er han ret god til at vise, at han er. Jo, altså, man kan sige, når Baldwin, han har det rigtige materiale, og han har lyst, så kan han jo være en fremragende skuespiller. Ja. Og ja, det synes jeg bestemt, han viser her. Og ja, han var en god Jack Ryan. Ikke et ondt ord om Harrison Ford. Nej. Men jeg synes virkelig, at Baldwin gjorde det rigtig godt. Og det her, det er efter min mening den bedste Jack Ryan-film. Ja, det vil jeg faktisk give dig fuldstændig ret i. Ikke at jeg godt kan lide Petioner spiller og Clear and Present Danger, altså Dødens Karteller. Jeg kan lide dem, den kan jeg også godt lide, men det er jo på grund af dem, at jeg synes Jack Ryan er interessant på grund af Jagten på Røde Oktober. Altså, ja. Det vil jeg desværre indrømme, at det var Alec Baldwin, der banede vejen. For Harrison Ford. Ja. Ja. Utroligt nok, men... Jamen, prøv det. Jeg er ret sikker på, at Harrison, han skal nok tilgive dig. Jamen, det tror jeg også. Jeg tror måske endda også, han er enig for at være ærlig. Altså, det kan godt være, at han er da pisselig glad. Det er han med mange ting. Nå, vi er nået til 6. pladsen, så vi er ved at være oppe i det rigtig gode selskab. Ja, det er vi. Nu begynder vi også at gå lidt mere dybden i filmene og sådan noget, synes jeg. Jamen, det kan vi da godt sige. Mm-hmm. Med 57 point, der har vi Legend. Med Tom Cruise. Jamen, det er endnu en Tom Cruise-film, der har på. Der spiller Jack. Ja. Skovdrengen Jack. Ja, ja, præcis. Jack the Woodsman, eller sådan et eller andet, tror jeg, måske det han var. Men Legend har, altså, jeg sidder lige og kigger på antallet af pointene, den har fået. Masser af fjerdepladser, for eksempel, og tredjeplads, og så nogen, hvor den har været sådan fået 9-8 point. Så det er et eksempel på en af de der film, hvor du vil sige, den har bare fået fornuftige karakterer, et par af de tunge, så det er derfor, den ligger her på en sjetteplads. Ja. Men i min optik er hører den helt klart til op blandt nogle af de bedste film. Jeg kan se, jeg havde den faktisk også på en 6. plads. Jeg havde den lige under LA Confidential, faktisk. Ja, jeg havde... Det vil jeg egentlig godt stå ved. Ja, jeg havde min på en 4. plads. Ja, men det er jo... Det er nok min absolut yndlings eventyrfilm. Altså, alle de her overnaturlige eventyr, ligesom Willow og Lord of the Rings, den slags. Jeg elsker Legend. Jeg elsker, hvor teatralsk den ser ud. Altså, jeg elsker det, at du kan se, at den er optaget på et set. Mm. Men det er så magisk. Jeg synes virkelig, at Ridley Scott, han havde jo bare et øje uden lige, Martin, for at lave noget, der var visuelt imponerende. Jamen, det er jo altså det, man kalder et fairy tale, det her. Helt altså, vildt. Altså, det er et mørkt eventyr, et brødende grim eventyr, det her. Ja. Og det er sgu næsten mørkere end det, synes jeg. Altså det der med, at med feerne og ham, der render rundt derude i skoven, er den her dreng her, ikke? Og så kæmper han mod ondskaben, satan, hvad det hedder, og lyset mod mørket, der kæmper og sådan noget. Selv, hvad det hedder, the bad guy hedder darkness. Altså det er... Ja, og hold kæft, og vi kunne tale længere om Tim Curry i den film. Det er jo vanvittigt.
altså, jeg sad på et tidspunkt, og sad og så nogle fraklip derfra, hvor man ser ham, altså fra starten af filmen, hvor han sidder og snakker med sine goblins og sådan noget. Og det er jo, det kom lidt bag på mig, hvor meget de har leget med den her film, fordi at de har jo givet ham, han har sådan nogle, de har jo lagt sådan noget green screen på hans øjne, tror jeg. Så tror han sidder med lukkede øjne, og så har de malet sådan noget green noget på hans øjenlåg. Mm. Så når han taler, så har de sådan kunne sætte hans øjne ind bagefter. Det tror jeg. Jeg ved det ikke helt. Men jeg sad og så på en sådan set, hold da op, mand. Hvorfor lyser hans øjne så meget, som de gør? Og det var de her, hvad det hedder, outtakes, der havde været, hvor de her scener, der kom med i filmen. Og de har taget dem ud, fordi at det er helt i starten af filmen. Mm-hmm. Så det er jo klart, at de ikke ville vise ham allerede, jo vel? Ja. Men kæft, hvor er det en fed film. Altså. Det synes jeg virkelig, det er. Altså, og jeg ved, noget af det, den får kritik for, det er også, hvor simpel den er. Men jeg synes at sige, at der bliver jeg også en simpel mand. Jeg elsker simpliciteten. Netop som du siger, at det er kamp mellem det gode og det onde. Ja. Og så kan du selvfølgelig sige, at Lily, prinsessen der i Mia Sara, hvor det er hende, der egentlig kommer til at, skal vi sige, tæmme enhjørningen. Der er de her to enhjørninger. Ja. Som styrer altså nat og dag, for eksempel. Ja. Og hun kommer uforvarende til at lokke en af de her enhjørninger, at forføre den, lokke den i et baghold, så de her goblins, der arbejder for darkness, de kan plukke den, og så hakke hornet af. Ja. Hvor man kan sige, at hun er lidt egoistisk, men har ikke onde hensigter. Hun er, men altså, ellers så er de gode, de er sådan ret gode, dumme nogle af dem, som snot. Nogle af de her dværge, som Jack han følges med, og så de onde, de er, altså, der er ingen nuancer der, de er sort som kul. Ja. Men jeg synes virkelig, at den er fed, og det er sådan en, du og jeg, vi har talt om det før, de her film, der bare kan flå dig ind i universet, altså hvor du virkelig bare lever dig ind i det, og det er for mig måske den ultimative film, altså, jamen den, og så Blade Runner igen, altså Ridley Scott, men hvor jeg bare er, jeg tror endda, at der er blevet taget nogle scener herfra, eller også har han genbrugt scenerne igen, fordi der er på et tidspunkt en, der drømmer om enhjørninge, der løber rundt. Og det minder meget om de enhjørne, der er med i den her film. Hvis du husker det. Jo, men jeg kan sagtens huske det. Altså, man siger, altså, Legend laver han jo, den laver han jo efter Blade Runner, ikke? Jo. Men det er selvfølgelig, det var i Director's Cut, han smed drømmen ind. Så jeg kan godt være, at han lige har løftet noget. Ja. Men også det, altså, du snakkede lige om sættet og det der med, at man at der den, altså, at jeg sad sgu nærmest sådan og følte lidt, det her, det er ligesom at sidde inde i det kongelige teater og se sådan et eller andet, et teaterstykke af Shakespeare eller et eller andet, en skær sommernatstrøm, eller sådan et eller andet, du ved, Elverhøj, eller et eller andet. Det er jo den der fornemmelse, jeg har, når jeg ser den her film. Og så går den jo bare langt ud over grænserne af, hvordan det er, fordi der er den her set teaterfornemmelse af den. Så det bliver enormt meget virkeligt, at det hele. Nu, jeg ved jo ikke præcis, hvad du mener, når du siger, at det hele det bliver virkeligt, fordi man kan sige, det er jo noget af det, jeg holder af ved filmen. Det er jo netop det der med, at det bliver en eller anden form for hypervirkelighed. Altså, jeg synes, det er så tydeligt, at alting det er kunstigt deri. Jamen, jeg mener det der med, at man kan se, at det er lavet. At man kan se, at det er teateret, at det er den her. For det er jo netop også det, der var min pointe, for jeg synes jo, det er ret tydeligt, at træerne er ikke ægte. Sneen er ikke ægte. Nej. Men det er så gennemført. Ja. Og det ser så brand godt ud. Ja. Apropos brand, de endte jo også med at brænde Pinewood Studios ned. Ja. Eller det der The 007 Stage, hvor de lavede James Bond-film. Lige apropos. Så det havde nogle omkostninger at lave den her film. Jeg synes virkelig, den er fed. En velfortjent 6. plads. Ja. På 5. pladsen, 53 point. Der har vi Pirates of the Caribbean. Curse of the Black Pearl. Ja, det forstår jeg sgu ikke. Det er sådan lidt. Jamen, jeg er nødt til at sige her, Martin, at det her, jeg må erkende, at jeg bliver enormt snobbet. Ja. Fordi jeg vil til enhver tid godt sige, jeg synes, altså, da jeg så den første gang, der var jeg blæst tilbage. Kæft, det var længe siden, jeg har set så underholdende en sørøver-eventyrfilm. Ja. Skide godt. Og så bliver jeg bare mæt på et tidspunkt af Jack Sparrow-karakteren, fordi de blev ved med at malke, når man så Johnny Depp alle steder. Altså, det var det der overexposure, altså han blev overeksponeret. Ja.
Jeg havde bestemt ikke den her på en femteplads. Nej, jeg havde min på en 13. plads. Ja. Og jeg vil udelukkende sige, det er fordi, at som du siger, det der med, at man bliver mæt af Jack Sparrow-karakteren. Jeg har det også nogle gange, så er det, når jeg ser alle de film, der kom bagefter, hvor jeg siger, det giver ingen mening. Altså, hvorfor stopper vi ikke efter de tre film? Det var en udmærket slutning. Og jeg synes, Johnny Depp er så forbandet kedelig deri. Der sker intet i hans udvikling deri. Altså, det mener jeg, at han udvikler sig ikke rigtigt længere deri. Man kan sige, at udfordringen, det var jo, at efter den første, eller de første to film, ja, så havde du set det, Jack Sparrow havde at byde på. Ja. Altså, og det er jo egentlig også det, du siger, at der var ingen udvikling. Men man kan sige, nyhedsværdien i Jack Sparrow-karakteren var jo også væk på det tidspunkt. Ja. Men man kan sige, at de blev ved med at tjene et hav af penge, så jeg kan da godt forstå. Det gjorde jo Johnny Depp til vel noget nær milliardær. Jeg kan da godt forstå, at han blev ved. Ja, men altså, han ikke også brugt det hele op på rødvin? Han har i hvert fald brugt mange penge på rødvin, ved jeg, og private øer. Men igen, altså, det er jo ikke for at tage noget fra Pirates of the Caribbean. Altså fordi, at igen, den første film, synes jeg, er en god film. Ja, det er det. Synes jeg, at den hører til på femtepladsen? Nej, men igen, det er jo derfor, vi har et panel, så det ikke bare er du og jeg, der bestemmer. Ja. Fordi jeg tænker da bestemt ikke, at Pirates of the Caribbean er en bedre film end for eksempel L.A. Confidential. Nej. Og slet ikke end Midnight Runner eller Get Carter. Nej. Men der står jeg lidt alene, og det er også okay, her står jeg. Men vidste du egentlig godt, at måske at de ville ligge i bunden? Havde du tænkt, at det, da du lavede? Tænkte det, ja. Håbede det, absolut ikke. Nej, okay. Men, når vi laver de her lister, Martin, så noget af det, du og jeg også taler om, det er det der med, altså vi er nødt til at tage nogle film, hvor vi tænker, at folk har set de fleste af dem. Ja, ja. Og det er jo det sats, vi så også tager, når vi nogle gange tager nogle af vores hjertebørn med. At hvis folk så rent faktisk ikke har set dem, eller ikke bryder sig om dem, jamen så havner de jo dernede. Ja. Og så får Dennis ondt indeni. Og det synes panelet åbenbart, det er rart, for jeg er sikker på, at de gjorde det med vilje. Ja. Men jeg er ikke en bitter mand. Fjerdepladsen, Martin. Yes. Med 52 point. Det er tid til Jack Burton. Jack Burton. Og hans tur til Little China. Big Trouble in Little China. Hvem springer kineserne for? Sikke en titel. Den har vi jo også talt om før. Ja, ja. Altså, igen, man kan jo prøve at lytte til vores afsnit, hvis man har lyst omkring Big Trouble in Little China. Den film kan vi også godt lide. Ja, det kan vi. Kæft, hvor er den underholdende. Hvor er Kurt Russell? Altså, hvor er han bare en skat? Altså, hvor den mand mageløs? Jamen, den er vanvittig. Den er vanvittig fed. Kæft, hvor er den sjov. Ja, og han tager så tyk pis på sig selv og på hele action-helt-typen. Og han er bare sådan en klods med jord, Martin. Det, ja, ja. Det er så vidunderligt, altså, hvordan han er så fuld af selvtillid. Og det er ikke, fordi han er komplet uduelig. Nej. Men til tider er det sgu tæt på. Altså, det er fantastisk. Jeg elsker den scene der, hvor han står der og spiller rigtig sej, og så har han sådan en læbestift i munden. Altså, jeg elsker det, fordi det er bare... Og det er lige op til det endelige opgør, ikke også? Det er absolut vigtigste tidspunkt i en actionfilm. Og så står han bare der og ligner en hat, ikke? Jamen, igen, et af mine yndlingssteder i Big Trouble Little China er stadigvæk, hvor vi har det der kæmpe opgør nede i Lo Pans hule der. Han skal jo giftes med de her to kvinder med grønne øjne, Gracie Lord blandt andet, og hvor at de ligesom blæser til angreb, og Kurt Russell, han har den der teknik-maskinpistol, og han siger, haha, og han skyder op i luften, og er så under den her stenvælving, så han skudt de her sten, så de lander lige oven i hans mollet, og så falder han om, og så er han bevidstløs det første stykke tid af opgøret. Jamen, så går det jo så videre til, at han så, hvad det hedder, skal... han kommer så op igen, og så skal han hen og slås med hende, og så får han sådan en kæmpe ridder, der bare ligger oven på ham. Ja, sådan, og så ligger han ukampdygtig der. Altså, det er så fedt, at både Carpenter og Kurt Russell, de har bare begge taget med på det her. Nu skal vi simpelthen bare tage tyk pis på hele det her. Ja. Fordi han får ikke lov til at være actionhelten. Han vil så gerne. Han tror, han er det. Han tror, han er helten i den her historie. Ja, ja. Og så hele tiden, så er det jo Dennis Dunn, der tager sig af det. Jeg synes også, Dennis Dunn, sådan en scene der, med ham der, han slår sig imod,
hvor han hopper frem og tilbage, dakka, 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 ja. Og så laver flikflakker, ham der bare løber efter ham. Ja, men det er altså, skide godt. Det er næsten Scooby-Doo-agtigt. Jamen, helt vildt. Hold kæft, også der, hvor de er stadigvæk fanget i Lo Pans varehus. Ja. Også bare, igen, han er så fuld af selvtillid, ja, ja. Så Kurt Russell. Så er det jo alle sammen efter mig. Ja. One, two, three. Follow ja. The leader. Ja. Han åbner døren, ja. Og der er bare smæk fuld af smukke ja. We may be trapped. Jamen, ej, der er så meget, altså... Øj, det er bare en dejlig film. Folkens, ja, det er en dejlig film, og den fortjener helt sikkert en fjerde plads. Den kan jeg godt lide. Og det er der flere af jer, der godt kan. Big Trouble in Little China har faktisk fået både en første plads og to anden pladser. Ja. Velfortjent, er jeg også nødt til at sige. Jeg havde den faktisk helt nede på en syvende plads. Det havde den faktisk på en ottende plads. Og det er jo det der, igen, netop fordi, at vi synes jo i hvert fald begge to selv, at der er nogle stærke film på den her ja. Liste. Og der er nogle film, hvor jeg også må sige, at objektivt kan jeg se, at det er altså en bedre film. Mm. For that Big Trouble, det er da møg underholdende, men den har da et par skønhedsfejl. Jamen altså, det er også bare det, jeg tænker på, hvis nu har været i en anden liste, for ja. Eksempel, med film, der har foregået med overnaturlige ting i Kina. Så, eller hvad det hedder, var Kina ja. Vognmandsbundet, så er den nok været meget højere. Prøv nu at forestille dig, hvis vi har haft en liste med sejeste hovedrolle. Ja. Ikke? Altså, bum. Men, altså, så ikke et ondt ord om Big Trouble. Jeg er glad for, så at den ligger på en syvende plads. men det er altså en sej film. Ja. Martin, nu tager vi et kæmpe spring, fordi at vi er nået til top 3 nu jo. Ja. Vi er nået til Batman, yeah. som kun har fået 32 point. Igen, Big Trouble var 52, Batman har 32. Den kan folk rigtig godt lide. Yeah. Først en enkelt første plads, ellers anden plads, en masse tredje pladser, femte yeah. pladser. Jamen, det er jo en fed film. Tim Burton. Ja, yeah, Tim Burton, og det er jo Jokeren, Jack Napier. Yeah. Han, ja, det er præcis. Det, han hedder der i. Eller han Jack Napier bliver til Jokeren, er det jo så. Ja. Det er jo altså det er for mig det er der hvor at jeg synes at jeg kan huske at jeg sad og så den gamle serie med Adam West. Ja. Og så man jo selvfølgelig så blev den her så kom den her film hvor man blev ligesom holdt op. Kan Batman være mørk? Kan Batman være spændende og dyster og alle de her ting, fordi jeg havde ligesom kun Adam West at læne mig op af, hvor ja. Det var for alt for fjollet, ikke? Så det var jo sådan, ej, en seriøs, det superhelte film, trængte man til i 89. Altså, der havde været nogle stykker. Ikke, at der havde været det, men den var... Den man kan godt sige, at den satte jo i gang i nogle andre superhelte, hvad det hedder, projekter, ja. Som vi på tidspunkt nok også kommer til at snakke om. Ja, nu skal vi ikke love, for det kommer del med på, hvad det er for nogle superheltefilm, du gerne vil snakke om. Der bliver Dennis ja. Utrolig kredsen igen, Martin. Ja, altså nu tænker jeg, altså superheltefilm, altså, nu ved jeg ikke, om det er en superheltefilm, men jeg kunne tænke mig sådan op Double Dragon på et tidspunkt. Den er ikke særlig god. Nej, men den vil jeg helt gerne snakke om. Ja. Den Ej. Er simpelthen ikke særlig god. Det er den virkelig ikke. Det er virkelig en dårlig film. Undskyld, jeg siger det til jer, der elsker den, men jeg kan virkelig ikke lide Double Dragon. Nej, hold kæft, og Robert Patricks hår i den film. Jamen, den er skidt, den der. Ja, den er frygtelig film. Ja, den er ikke sådan rigtig god. Men det, nu er det ikke Double Dragon, vi taler om, det er Batman. Batman, den er god. Altså, jeg må indrømme, at jeg havde faktisk... jeg havde Batman helt ned på 9. plads. Ja. Men det er igen, ikke fordi jeg ikke kan lide den. Men det er også... i hvert fald, når jeg besvarer de her lister, så sidder jeg også og tænker... er det en film, jeg tit har lyst til at se til? Ja. Er det en film, jeg har lyst til at se lige nu også? Ja. Og der må jeg ligesom sige... Det er det ikke. Jeg har faktisk ikke set Batman særlig mange gange. Jeg har måske set den 4 gange i mit liv. Nå, okay. Det er jo, altså... Og jeg har jo en alder, hvor det er cirka en gang per år 10. Ja. men ved du hvad? Altså, det er jo også, det vigtige er jo, at den har sat sig fast.
Altså, jeg husker jo Batman, fordi at jeg synes, den var rigtig, rigtig fed dengang. Altså, ja. Ikke? Altså, det er jo ikke den bedste, altså, jeg ved jo ikke, om det er den bedste Batman-film i dag. Det er der rigtig, rigtig mange, der mener, men altså, jeg tror, her over de næste mange år, kommer der rigtig, rigtig mange Batman-film, fordi der er penge i skidtet. Ja da. Så jeg tror, vi kan lige så godt glemme kampen om, hvilken en, der er den bedste Batman-film, for det er faktisk lige meget. Fordi Batman i sig selv er spændende. Ja. Så vi kan lige så godt bare sådan, hvad det hedder, overgive os og sige, at der kommer en ny Batman, fordi at det, han laver, det, han gør, det er faktisk ret fedt. Ja, men prøv med, altså Batman og er jo på mange måder en amerikansk James Bond, ikke? Altså, du kan jo blive ved med at pøse de film ud, så skifter du bare skuespilleren ud. Præcis, og jeg vil sige, at man kan sige, at Tim Burton's Batman satte sgu nogle ting i gang. Jamen, det gjorde det da. Altså, den satte virkelig nogle ting, især for Batman, men også bare for hele superhelte-genren, synes jeg. Jamen, man kan sige, før Batman var der vel nærmest kun Superman-filmen, eller filmene, der ligesom har vist, at superheltefilm kan tjene gode penge. Ja. Og ellers så blev de jo sådan altså set ned på, altså om Marvel for eksempel kunne nærmest ikke engang få lov til at sælge deres film til, eller historier, karakterer til, altså det var derfor, at Canon lige pludselig stod til at lave en Spider-Man-film for eksempel. Ja. Og det blev så mere realistisk på det her tidspunkt i, hvad er det så, et årti senere, der kommer så den første Spider-Man-film, hvor der har været lavet nogle andre Spider-film, som har været håbløs dårlige. Der var vel en Spider-Man-tv-serie, tror jeg. Ja, det var nok ind i det. Ja, men det var faktisk ikke Spider-Man, det var Batman. Batman på en solid tredjeplads med 32 point. Yes. Og kampen om første anden pladsen blev adskilt af et snollet lille point. Jesus. Skræmmende tæt på Batman. Anden pladsen, det var 29 point. Batman havde jo 32, men 29 point. The Shining. Shining. Jack Nicholson igen. Dobbler på Jack Nicholson. Ja, ja. Jack Torrance. Ja. The Caretaker. Ja. Jeg blev lige pludselig i tvivl, da du skrev til mig. Og det var fordi, at jamen, hvorfor siger han så, here is Johnny, der hvor han slår døren ind. Ja. Hvorfor er det, han siger det? Jamen, det er en reference til Johnny Carson show, altså som var sådan et, du ved, ligesom David Letterman og Jay Leno, altså sådan et... En aftenshow. Ja. Så jeg tror, det var, han havde jo en medvært eller et sidekick, Ed McMahon, mener jeg, han hed, som simpelthen sagde, here's Johnny, og så kom Johnny Carson ud og vinkede til publikum. Og, okay. Det er sådan, jeg har forstået, jeg tror ikke, at han har fået en hjerneblødning, og så tror han hedder Johnny i hvert fald. Nej, men jeg var lige sådan ud i, men kan det være, fordi han hedder, hvad det hedder? Jack John Torrance. Ja, ikke Jack, eller Johnny Jack Torrance, eller sådan noget, eller at han har to, Jack og Johnny er hans kaldenavne. Jeg er ret sikker på, at det er en tv-reference. Godt. Men udover din forvirring, The Shining, en mesterlig gyser. Ja. Jeg kan virkelig godt lide den. Jeg tror, det var min tredje plads. Det var det også. Jeg tror også, det var min måske endda tredje plads, hvis jeg ikke har haft den på den anden plads. Det var det også, kan jeg lige se herfra. Det var din tredje plads. Jeg synes, det den film kan, måske bedre end alle andre film, jeg nogensinde har set. Ja, det er også det, men jeg synes, den sætter en stemning. Jeg synes, den sætter en stemning uden lige af uro og du bliver allerede hver eneste gang du er i nærheden af det her hotel, så er der bare et eller andet, og det er både det er visuelt og det er auditivt, altså det er bare lyden omkring hotellet, musikken som Stanley Kubrick har valgt at bruge er så skummel.
og til tider atonal. Altså den gør dig, den får dig ud af balance. Den her film får dig ud af balance. Mm. Og man kan sige, der er jo ganske få karakterer med i den. Mm. Og især da vi bliver efterladt med Danny, Wendy og Jack, så har du Jack, der meget hurtigt begynder at blive, skal vi kalde det fjendtlig, og fjern, ikke? Ja. Og du har Wendy, der bliver mere og mere febrilsk og trist at se på. Mm. Altså Shelley Duvall, der spiller Wendy Torrance, hun er bare, altså hun har et specielt udseende også, men hun er virkelig sådan en underkuet husmor. Mm. Og hun har bare ikke en chance. Right. Hun har ikke en chance, og hun finder sig i alting, og man kan sige, alligevel formår hun jo at klare sig igennem til filmens slutning, og hun formår jo faktisk også at finde nogle kræfter frem i en skidegod rolle til Shelley Duvall. Men når man så også har hørt om, hvordan hun bliver behandlet på sættet af Stanley Kubrick, altså jeg tænker da, hun har lidt af posttraumatisk stress bagefter. Hun blev mishandlet på det sæt. Og så har du den her stakkels lille dreng, Danny Torrance, som også skal gå så grueligt meget igennem. Mm. Hvordan blev hun mishandlet på sættet? Han var simpelthen et decideret svin over for hende, og altså nedgjorde hende, og jeg læste om på det måde, at han også, enten begyndte hun at tage på, eller så flåede han hår ud af hovedet på hende på et tidspunkt. Men han var simpelthen efter hende hele tiden, og det er jo, han var jo perfektionist, Kubrick. Ja. Om det er jo fordi, at han ikke synes, hun var den rigtige skuespiller til jobbet, eller han bare, nu siger jeg bare, det er ikke det, jeg mener, at han ville have den bedste skuespilpræstation som muligt ud af hende. Altså han virkelig vil have den der, den rå panik. Ja. Så det var også noget med, at hun skulle tage sin scene om igen og igen og igen. Altså jeg vil sige, det skue sådan en som Scatman Crothers, der spillede Halloran. Ja. Ham der kokken, der taler med Danny i starten af filmen. Ja. Han var jo 70 plus 80 år gammel. Han blev også tvunget til at tage en scene om over 50 gange, indtil han til sidst brød sammen. Ja. Men altså, han var jo kold, Kubrick. Han skulle, den film, han havde i hovedet, det var den film, der skulle laves. Ja. Ja, og det er jo der, hvor det bliver så svært, kan man sige, fordi er det så det værd? Er det folks velbefindende værd? Men det ændrer ikke på, at filmen, han har skabt, er et mesterværk. Jeg synes virkelig, at den er ulig noget som helst andet, og jeg elsker alle de forskellige teorier, folk de har omkring den her film. Hvad betyder den? Mm. Altså, den er jo spækket med små, vi vil jo nærmest kalde dem easter eggs, altså små ledetråde og hints og sære drejninger. Også bare, jeg ved ikke, om du kunne huske, der hvor det er hen mod slutningen, og Wendy, hun flygter fra sit liv, og så på et tidspunkt, så går hun op af trappen, og så kigger hun ind af et værelse, hvor der er en mand, der er ved at få et blæs i pomfritten af en anden mand i et bjørnekostyme. Ja. Hvad fanden skal det betyde, Martin? Ja. Det er der 100 teorier for, hvem er det? Hvad er det for nogle spøgelser måske? Eller hvad er det for nogle ånder? Hvem er manden i bjørnekostyme? Jeg synes, det er så fedt, alle de forskellige ting, du kan læse ud af den her. Mm. Udover, at det bare er en rigtig gedigen gyserfilm. Old school gyserfilm. Ikke så meget splat, selvom der er yppige mængder af blod. Er det ikke mere en horrorfilm? Altså, end det er en gyserfilm? Det er det samme. Synes du det? Ja. Altså, okay. Jeg synes, der er lidt forskel på en gyser og en horrorfilm. Altså, det kan vi tage på et andet tidspunkt. Jeg har da sådan lidt en gyserfilm for mig. Det er sådan lidt, hvad det hedder, Scream eller Know You Did Last Summer og sådan noget. Det er en gyserfilm for mig, hvor horror, det er sådan, det kan også godt være Seven og Silence of the Lambs og sådan nogle ting. Der synes jeg, du er mere over i thriller. Ja, men den har det her med, at den har et eller andet ondskab, der ligger og lurer horror, hvor det hele tiden er sådan, det er ondskaben, det handler om, hvor man kan sige, at gyset, det er det der med, at der fik jeg lige et chok, og der kom han lige igen, sådan, at det er sådan helt tilbage fra Halloween, og altså, okay, lige Halloween måske dårligt, men måske fredag den 13., det der med, at du har en eller anden. Men så er du, hvis vi skal blive pedantikere på den måde, så er du inde i slasher-sangeren nu. Ja. Det er jo slasherfilm. Jeg har intet at have det i. Det, jeg har altid bare tænkt, at der var forskel på en horrorfilm og en gyserfilm. For et gys, for mig, har altid været sådan lidt,
hvad det hedder, den milde form for horror, hvor horror, ja, der bliver du, med horror, der bliver du virkelig skræmt. Altså det viser, at åh, det her, det er hårdt at se på. Altså det er sådan, hvor jeg får det dårligt. Men hvor et gys, det var sådan, jeg hoppede lige sædet der, og så går du hjem, og så spiser, hvor du stadigvæk sidder og spiser, hvad det hedder, en masse popcorn til. Snacks. Ja. Forstår du, hvad jeg mener? Jamen, agree to disagree. Ja, og det, jeg har intet at have det i. Ja, det var dine ord, ikke mine. Ja. Men det var The Shining på anden pladsen med 29 point. Og for dem, der har fulgt med, så kan I jo så regne ud, at førstepladsen, det må jo så uværligt være Ondskabens Øjne, Silence of the Lambs, med 28 point, altså 1 point adskilte første og anden pladsen. Jesus. Silence of the Lambs, det var min fjerde plads. Ja, jeg tror, Silence of the Lambs, det var faktisk min første plads, mener jeg. Det er det også. Yes. Jeg havde faktisk The Shining lige over. Men igen, vi kan konstatere, at Silence of the Lambs, det er en film, som folk godt har kunne lide. Masser af anden pladser, en hulens masse fjerde pladser, og en enkelt første plads fra dig jo. Og det er jo igen en film, du og jeg har talt om, ja, og hvor vi igen, konstaterede, at den kunne vi dele med godt lide. Ja, og hvem dennes er det, der hedder Jack her i? Hvem der hedder Jack? Ja, det er jo, hvad hedder det, Scott Glenns karakter. Ja. Hvad hedder det, Clarice Starlings chef. Ja. Jack Crawford. Jack Crawford. The Chief of Behavioral Sciences. Ja. Altså dem, der efterforsker seriemordere og den slags. Ja. Og grunden til, at vi tillader os at tage den med, det er faktisk fordi, at da filmen den oprindeligt blev udgivet, så var hans navn også over titlen. Ja. Så du havde Jodie Foster, Anthony Hopkins og Scott Glenn. Silence of the Lambs. Silence of the Lambs. Ja. Så det er Scott Glenn. Oh, og Scott Glenn, han var jo også med i Hunt for Red October. Ja. Så der er også dobbelt op. Ja, der er dobbelt op der. Altså, ja. Nu har vi jo snakket om, hvad det hedder, Silence of the Lambs, og jeg tror ikke, vi kan gøre andet at sige, at det her, det er en virkelig fed film, og det er en god film, og den er solid, og den holder stadigvæk i dag. Ja. Den har mange, mange elementer, hvor jeg stadigvæk føler, wow, det har den altså fat i noget, og jeg synes også, den har banet vejen for mange andre film. Især Seven for eksempel, ikke? Men jeg synes også, der kom sådan nogle, var det ikke med Morgan Freeman, efter han lavede Seven? Du tænker på de der Kiss the Girls, dem der, hvor han spillede Alex, den er væk lige nu. Alex Cross? Ja. Ja. Jeg synes, den har lidt, altså ikke fordi jeg synes, de er lige så gode, men langt fra, synes jeg. Men den har den der... Altså man kan sige, at den på en eller anden måde skabte, altså jeg tror, jeg er med på, at du mener, at den har skabt mode på samme måde, som Seven også gjorde. Ja. At det der med at lave de der beskidte thrillers, hvor ja, at tingene var lidt mere grusomme, ja, at de blev så lidt mere moderne, om man vil. Præcis. Og det der med, at der var sådan et lille twist, sådan ja, i filmen, som havde sådan, wow. Ja, men det er rigtigt, der var en periode der, man kan sige, måske især vi kan med god vilje sige, start med, Silence of the Lambs, altså, men man kan sige, især Seven gjorde det jo. Ja. Ja. Og så havde vi en lang periode der, altså gennem slutningen af 90'erne, måske start 0'erne. Ja. Jeg kan også huske, at sådan en film som Resurrection, med, Christopher Lambert. Ja. Altså, det var så også en Russell Mulcahy-film, altså ham, der instruerede ham i Highlander også. Men altså, var det ikke den, vi kaldte Kristi Læme? Jo, lige præcis. Jo, ja. Lige præcis. Ikke specielt god. Nej. Men man kan sige, altså, men du kunne bare, men inspirationen var tyk fra Seven, altså, og ja, med lidt god vilje kan vi jo godt sige, at sådan en som Silence of the Lambs var med til at bane vejen for en Seven. Altså, for den grusomhed, for man kan sige, Buffalo Bill, han er en skider, ikke? Ja, ja. Og man kan også sige, at der kommer også de der The Bone Collector, synes jeg også ligger lidt i den der sammenhæng sammen med Copycat og sådan noget. Ikke fordi de overhovedet er lige så gode, men man kunne godt mærke, at der var, hvad det hedder, at de prøvede lidt at fange noget, der var fra det der. Men man kan sige, at det, jeg synes, Silence of the Lambs gjorde, det var det her med, at du havde Anthony Hopkins, der jo tydeligvis, altså Hannibal Lecter, der tydeligvis var en skurk. Ja. Men han var
enormt karismatisk, ja, til tider faktisk venlig. Ja. Lidt en faderfigur til tider for Starling. Mm. Tog i hvert fald en eller anden form for beskytterrolle og hjælp hende. Men det der med den karismatiske skurk, ikke fordi det har man jo altid haft, men hvor han er decideret psykopat, ja, det tænker jeg, at det fik han i hvert fald gjort moderne igen. For det, ja, så man jo også i sådan en film, som hvis du husker en Demi Moore-film, der hed Nævningen. Ja. Hvor at Alec Baldwin, han spillede sådan en legemorder, henchman, gangster, ja, henchman, der blev kaldt, jeg tror faktisk, han blev kaldt læreren, the teacher, ja, fordi he's gonna teach people a lesson. Ja. Men hvor han var enormt karismatisk og venlig og kunne vende på en tallerken, ja, og så være enormt modbydelig. Altså det der med psykopaten, som, ja, du ikke helt kan lade være med, jeg synes er enormt spændende at holde lidt med. Det er sjovt, du nævner den film, for jeg lige sidder og tænkte på den, mens vi har lavet den her, at det var en film, jeg sådan tænkte, på grund af Alec Baldwin deri, at det, ja, var faktisk en af de der film, Alec Baldwin, jeg faktisk godt kunne lide. Jeg har kun set den enkelt eller to gange. Ja. Det er edderbrulerer med mange år siden, jeg har set. Det er ikke sikkert, at den holder. Nej, jeg tror, det er det samme her, sådan, men det er sjovt, du lige nævner den, fordi den burde man måske se igen, eller så burde man ikke. Nej, men det er du ret i, at han har det der twister i. Men sagen er jo også det der med, at man hele vejen til sidst, så finder man jo sådan nærmest sådan ud af, at sådan en som Hannibal Lecter har jo været foran. Han ved jo godt, hvorfor Clarice er der, og hvad det er, hun vil. Og han lægger små handouts til hende lige så stille, for han ved godt, hvor Buffalo Bill er. Fordi han lægger det der i starten af, at hvor han har med det her billede, hvor han siger det med Belvedere. Ja. Og så i Belvedere, det er så der, hvor at han er Buffalo Bill og sådan noget, ikke? Det er jo bare, hold da op, han har vidst det hele. Han har vidst det hele. Hvis du husker, hvornår du, det ved jeg ikke, hvor lang tid det siden, du sidst så Manhunter. Men det er tid siden. Det var den første film, hvor at karakteren Hannibal Lecter dukkede op. Fra Thomas Harris' bog, der er Red Dragon. Mm. Men på et tidspunkt, så Will Graham, han går ind og besøger Hannibal Lecter, og første gang, du ser Hannibal Lecter derinde, så ligger han med ryggen til. Ja. Og uden at vende sig om, og uden at Will Graham har, som er den her profiler fra FBI, der, han er ligesom taget for, det var ham, der oprindeligt fangede Hannibal Lecter, og han er taget for at besøge ham, for ligesom at få færden igen. Ja. Og ligesom du siger det med, Hannibal Lecter, han ved alt det her, uden overhovedet at tage, men også før, at Will Graham, han siger, når han lister sig ind og sætter sig på en stol, Lecter, han ligger egentlig og snork sover, og hans første ord, det er den samme forfærdelige aftershave, du havde på, da vi så os i retten. Mm. Altså du ved, jeg kunne lugte dig. Mm. Altså det der med, han, som du siger, han er hele tiden et skridt foran, ja, og hans sanser er overdrevne. Mm. Altså, han er et bedre menneske, og meget, ja, klogere end alle andre. Mm. Men det, jeg tror ikke engang, der er noget i karakteren, der er det, ja, bare det, jeg prøver at sige, han udlægter karakteren. Og man kan sige, især i Manhunter, hvor han, ja, jo har en lille rolle, og så i Silence of the Lambs, hvor han fylder meget mere. Ja. Og man kan sige, det der er så imponerende, det er også, hvor meget han fylder i Silence of the Lambs, fordi jeg tror, sammenlagt, hvor de fandt ud af, så er han med i under 20 minutter, eller sådan noget. Mm. Altså hans egentlige skærmtid er forfærdelig, men hans rolle fylder, ja, i filmen. Du tænker hele tiden på ham. Ja. Og scenerne med ham brænder jo igennem, og det gør de også i Manhunter. Altså det er en fed, fed karakter. Jamen det er jo også lidt fordi det der med, udover at han vil æde mig, hvad det hedder, så har jeg også sådan, at psykisk vil han også æde mig, han kunne pille mig fra hinanden, ja, han er et overmenneske, han er gudelig, han er superhelt, han er helvede, han er Satan, han har alle de her ting sådan på mange gange, og jeg har en fornemmelse af, at han som ham, han er belægtet som person, kan udslette mig. Jeg vil ikke have en chance, og jeg vil vide, at han gjorde det før, hvad det hedder. Han vil godt vide, hvad han gjorde, før jeg selv vil opfatte, okay, nu er jeg sgu ved at dø. Altså, ja. Fordi jeg har været lige så stille ved at slå dig ihjel. Altså, han er også manipulerende af helvede til. Han får jo ham der side, hvad det hedder, i selve mix. Siden af. Mix. Til multiple at, mix. Ja. Til at, hvad det hedder, bide sin tunge af og kvæle sig selv. Ja. Altså, det...
så har man eddermame en magt. Det er, men du har ret, han er et overmenneske. Men jeg synes, at noget, og vi må ikke glemme, fordi noget af det, vi også rost filmen for, det er jo netop også, det er jo Jodie Foster i rollen som Clarice Starling. Hun er jo fremragende. Den her lille, lille spirvip af en dame, som går så grueligt meget igennem, men hun er ukuelig. Ja. Hun er skidegod i den film. Jeg synes virkelig, virkelig, hun er god. Og igen, en fed rolle, og det er så fedt, hvordan det er konstant... at vi får virkelig banket ind med 7-tommer søm, hvor lille hun er, hvor lille en kvinde hun er i den her mandeverden. Ja. Og hun bliver bare ved. Ja. Og man kan sige, gudsk lov for det, fordi det er hende, der ender med at redde dagen, altså redde hende her Catherine Martin, der er blevet kidnappet af Buffalo Bill i starten af filmen. Hun er jo sådan en Jomfru Maria-type. Altså, der er også på et tidspunkt, det sidste, er det ikke til sidst, hvor man ser det der billede af hende, hvor hun er blevet tegnet af Hannibal Lecter, hvor hun sidder og holder et lam, eller sådan noget, ikke? Jo, jo. Altså, det er jo sådan helt... Jesus. Altså, det er jo virkelig... Det er jo kristne symboler, vi er ude her. Det er dødhamrende seriøst, det her. Ja, men, altså, det er bare... det er jo egentlig bare, fordi man kan sige, nu var vi ved at gå i selvsving over Hannibal Lecter og med rette. Men vi må bare ikke glemme igen, hvor gennemført den her film er. Også kameraføring. Altså, den her insisteren af Jonathan Demme, der instruerede den, og så Tak Fujimoto... der var director for photography, altså det der med alle de POV-shots, der er, altså hvor at kameraet det er lige op i ansigtet på for eksempel Foster og Hopkins, når de taler sammen. Og det sjovt med det, det er jo, at det, jeg synes, det er første gang, at det sådan egentlig fungerer, det er den her film, hvor du har den så tæt på. Altså, jeg synes, det er ret intimiderende, og hvad det hedder, at nogen de er så tæt på. Men det sjove er, ved den her film, har jeg ikke altid opdaget, at det var sådan close-up, hvor de nærmest sidder og kigger på mig. At du har en fornemmelse af, at det faktisk det er fordi, at den er så godt fortalt, at det faktisk virker som om, at de sidder og snakker til hinanden. Men det gør bare filmen bare meget intens. Helt vildt. Altså, og de scener, de fungerer bare, men de gør, altså, måske, jeg kan sige, især i scenerne mellem Starling og Lecter, men de gør det jo faktisk også allerede første gang inde på Crawfords kontor, hvor du også har Scott Glenn, der du ved, kigger dig lige helt ind i sjælen. Jamen, prøv lige at forestille dig at sætte det ind i biografen. Altså, jeg har jo ikke set den i biografen, vel? Et stort ansigt, der har stået og kigget på dig. Jamen, lige præcis. Men altså, ikke Silence of the Lambs er ikke mit første valg. Men jeg synes, det er et værdigt valg til førstepladsen. Jeg er oprigtig overrasket over, at det er den, der går ind og tager den. Jeg er ikke overrasket over, at den er oppe i toppen. Nej, men jeg må sige, at grunden til, at den ligger på min nummer et, det er helt klart, fordi at det er en af de film, jeg stadigvæk den dag i dag, altså jeg har set den rigtig mange gange. Ja. Og jeg kan mærke, at jeg bliver aldrig træt af den. Der er scener, jeg elsker at se. Ja, men man kan sige, altså, jeg synes, du siger noget, der er rigtig vigtigt der, Martin, du siger det her med, at det er en film, jeg ikke bliver træt af, det er, jeg kan huske, jeg har sådan en special edition DVD, jeg købte for mange år siden, hvor der er en bag kameraet dokumentar på, at noget af det, de var meget opmærksom på, det var det, at de gerne ville gøre filmen tidsløs, og jeg tænker, at det er et af de helt stærke kort, som den her film har, det er netop den her tidsløse kvalitet. Ja, præcis. Ja. De har valgt nogle meget... jordfarver, meget nedtonede farver. Der er ikke nogen, der går i sådan noget flashy tøj. Nej. Man kan sige, Manhunter har en meget 80'er feel. Ja, præcis. Stadig en fed film, men er dateret på en anden måde. Ikke fordi, selvfølgelig kan vi godt se, at Silence of the Lambs, den er fra 90-91 stykker, ikke også? Noget af den stil. Men de gør ikke meget for at vise, hvad tid den foregår i. Nej. Og det synes jeg, det tjener filmen rigtig, rigtig vel, at det er fortællingen, der er vigtig her. Det er skuespilpræstationen, der er vigtig. Mm. Ikke hvad biler de kører i, ikke hvad for nogle våben de har. Altså, der er ikke noget flashy i den. Den er meget nede på jorden, hvis du forstår, hvad jeg mener. Mm. Og det er fortællingen, der er i højsædet. Jeg synes virkelig, at det fungerer rigtig, rigtig godt. Ja. Altså, og du har ret, det er en film, man... altså man sagtens kan vende tilbage til gang på gang på gang, og ja, for mine penge er den kun blevet bedre med tiden. Mm. Jamen det giver dig ret i. Altså
Det sjove er, at det er også en af de film, mig og min kone sådan, stadigvæk sådan sidder og nu godt kan se sammen, for eksempel. Ja. Og det er sådan en film, jeg nogle gange prøver og sådan håber på, kan jeg se den her i en anden film, for eksempel. Og det oplevede man lidt med David Fincher's, hvad det hedder, Seven, ja. at jeg oplevede jo lidt at se Silence of the Lambs igen, ikke? Fordi den havde lidt den samme, altså den samme, hvad det hedder, ikke den samme film, men den havde den samme fornemmelse, at man undersøgte noget, man var sgu ude på at finde ud af, hvem er ham her, og hvor er han henne, og sådan nogle ting, ikke? Og det er mega spændende. Jeg synes også, man har gjort det meget godt, med sådan en film som Zodiac, som er også kommet efterfølgende, og jeg synes også, den serie, der er, det hedder Mindhunter, der er på Netflix, for eksempel, ikke? Synes jeg også har den her fornemmelse af, at det der med, at man gerne vil i dybden med en seriemorder. Uden at det bliver sådan, du ved godt, altså, det bliver sådan noget, at man, der er meget, alle synes bare, at de her crime mysteries og sådan noget, at det er bare det spændende, og man skal høre om Ammermand og sådan nogle ting, men jeg synes, jeg får altid en fornemmelse af, at de er fandme farlige. Det er dødsens seriøst, det her. De er fandme farlige, og du skal ikke komme for tæt på dem. Og det bliver sådan fortalt hver gang, jeg ser sådan en film, sådan, åh, hvor de ulækre. Ja. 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 Men Martin, det var jo listen fra Jack Reacher i bunden til Silence of the Lambs helt oppe i toppen. Og af uransagelige årsager, Midnight Run på næstsidste pladsen. I kan ikke høre det, venner, men jeg sidder og ryster på hovedet. Nej, vi kan heller ikke se det. Altså, det eneste, vi kan gøre, Dennis, det er, at vi bliver nødt til at tage Midnight Run og Get Carter op i fine fædre, og så gøre, hvad det hedder, det vil være vores måde, at se de her film. Det er nærmest, altså, det er nærmest en pligt. Ja. Altså, jeg vil også sidde og sige, jeg tror, der er rigtig, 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 rigtig mange mennesker, altså udover os, der har snakket, for eksempel sådan en film som Silence of the Lambs, det har vi så også gjort, men i hvert fald også The Shining. Den er der rigtig mange mennesker, der har snakket om, og rigtig mange dokumentarfilm. Du siger jo selv det der med, at The Shining for eksempel er sådan en, der alle har en eller anden idé om, hvad alting betyder deri, ikke? Altså ikke fordi jeg siger, at vi som filmfædre ikke godt kunne snakke om på et tidspunkt, men man kan sige, at det, der er nok rigtig mange andre film, jeg også gerne vil snakke om. Uha, man kan sige, vores to-do-liste, den er jo og den er massiv. Og ved du hvad, den bliver længere og længere, synes jeg. Der kommer altid lidt flere på, sådan. Og så er der jo det vidunderlige ved det, at så lige pludselig så får man lyst. Så får man lyst til en, og så kommer den, så får den en forlomme i køen. Men det, og ved du hvad, det sjove ved det, når vi gør det, Dennis, det er jo, at det er som om, at universet åbner sig op for os, og lige pludselig er der en film, der lige pludselig bliver omtalt, måske i et forum, måske sådan ude i universet, og så lige pludselig, så spørger du mig, den der film, Martin, og det kunne måske for eksempel være Warlock, skal vi ikke tage den? Så siger jeg, jo, det skal vi, Dennis. Det skal vi. Og så gør vi det. Okay. Og så sagde vi så. Ja. Men kære venner, ja. Tak fordi I var med på en lytter, og tak til dem, der donerede deres tid og deres ekspertise i panelet. Ja. Hvor forkert den var, at Midnight Run var på en 14. plads. Som sagt, tak til jer, der lyttede med. Husk, vi har også en lille Facebook-side, hvor I godt må give jer til kende. I må meget, meget gerne rate os inde på Spotify eller Apple Podcast, eller hvor pokker I nu lytter til Filmfædre henne. Og man kan sige, hvis I har et ønske til en film, vi skal tage under behandling, så kan I jo skrive til os, for eksempel inde på vores Facebook-side. Jeg vil dele en fløjt, men ikke love, vi gør det. Nej. Men hvis det er en god film, så gør vi det. Ja, selvfølgelig. Hvis det er en film, vi føler, at det kunne være meget spændende. Det kan også være en liste, I synes, der kunne være sjov. Det kan også være en what if, I synes, det kunne være ret sjovt, det her. Ja, det er der faktisk en, der skrev med et forslag til en what if, og det gør vi. Ja. Det var Jonas, det var det ikke det? Jo, det var Jonas i forhold til det med kvinderne. Ja, altså, vi har også fået en forespørgelse omkring igen med kvinder, at vi skulle snakke om Ripley, Sigourney Weaver på et tidspunkt. Ja. Det var Tobias Rose. Ja. Men det er simpelthen at sige, det kan heller ikke lade sig gøre andet. Ej, men det vil også... Selvfølgelig skal vi snakke om Ripley, og vi skal snakke om Aliens.
For det er jo den ultimative Ripley. Ja, det er den ultimative. I min optik. Ja, og jeg bliver lidt i tvivl, om man skal starte med Alien, og så tage Aliens bagefter. Jeg er sådan lidt i tvivl. Men det er ikke en diskussion, vi skal tage nu her for at lave. Vi kan godt med at afslutte det her. Undskyld. Nå. Yes. Kære lyttere og dejlige mennesker, ha' en fremragende dag. Og Martin, tak for i aften. Tak for i aften, Dennis.